Hej og velkommen. Hej og velkommen til den her lille video. Den her video i dag kommer til at handle om en hverdagsvlog, hvor jeg er oppe og ser min lillebror spille håndbold, så ja, det skal nok blive godt. Så er vi kommet dertil, hvor min lillebror skal spille håndbold. Og ja, det er lidt mærkeligt for film. Det er lidt mærkeligt for mig at begynde at filme i offentligheden, når der er alle mulige andre, der kigger på mig. Så jeg tror også, jeg filmer lidt af kampen, så I kan se, hvor høj han er, og sådan gæt, hvor gammel han er. Så ja, se jer. Så er vi kommet ind i hallen, der hedder omklædningsrummet, så jeg går lige op og filmer lidt af kampen. Ses. Hvad så, Emil? Så er jeg nødt til at runde af for denne vlog i dag. Jeg kan se, at mit kamerabatteri det blinker, så ja, ses.